Jeg hedder Trine Andresen Biel. Jeg kommer fra Aabenraa. Jeg går på EUC Syd. Jeg har læreplads i Sønderborg ved Park by Men's Cut. Jeg synes, det er fedt at være frisørelev, fordi det er et kreativt fag. Man udvikler sig på alle mulige måder. Der sker noget hele tiden, og man står ikke bare stille. Det, jeg glæder mig til ved Skills, det er at udvikle mig på nogle andre måder. Blive mere selvsikker på det, jeg laver, og blive bedre. Det, jeg forventer ved at få ud af Skills, det er at udvikle nogle af mine kompetencer inden for frisørfaget. Min træning ved Skills har været hård, men så effektiv og sjov. Jeg har kvalificeret mig til Skills. Jeg havde ønsket om at stille op, og så havde lærerne sådan udvalgt mig til at kunne stille op. Det vil betyde for mig at vinde Skills, det kunne være en kæmpe oplevelse. Ja, det betyder bare, at man har gjort sit bedste og har gjort too much. Min mester synes, det er fedt, jeg skal med til Skills. De synes, det er en lærerig oplevelse for mig, og mener kun, det kan udvikle mig.